Så velkommen tilbage til det her med sociale og digitale medier online. Og det vi skal kigge på i dag, det er noget opsamling på noget af hjemmearbejdet. Det er ikke alle, der har nået at lave gruppearbejde. Jeg tror, der var nogen, der ikke helt kunne huske, hvem det helt præcis var, de var i breakout med osv. Så når vi laver en evaluering efter forløbet, må I meget gerne i det frie tekststykke skrive, hvis gruppearbejdet skulle fungere for dig, hvad skulle så til? Vil det være en navneliste over, hvem du har været i gruppe med, eller gruppearbejde, det er ikke rigtig noget for dig. Du vil hellere være på webinar frem for at skulle lave lektier bagefter eller et eller andet. Så der må I meget gerne skrive, så vi kan tage det med fremadrettet. Og så skal vi også udveksle erfaringer i dag. Så programmet ser sådan her ud. Det er ligesom delt ind i før, under og efter. Altså opsamling på hjemmearbejdet. Så er der nogle gode råd og anbefalinger. Og så er der, hvad der skal ske herefter. Der er noget sparring osv. Så det, I kan forvente, det er, at webinaret i dag bliver meget interaktivt. Så sidste gang, der var der en del indhold og noget interaktion. Og i dag, der bliver det mere interaktivt. De af jer, der ikke har nået at se på noget hjemmearbejde, I kobler jer bare på. Og I er meget velkomne til at stille spørgsmål alle sammen. Både spørgsmål, I måske allerede har sendt ind, men også nye spørgsmål er I meget velkommen til at skrive i chatten undervejs. Så vi kan lave sådan en check-in øvelse for, at man føler sig set og hørt. Sidste gang, jeg ved ikke, om I kan huske det, altså nogle gange så spørger jeg, er der en lytter, der vil igennem? Lad os sige, at I har skrevet noget i chatten, og så spørger jeg, er der nogen, der har lyst til at kommentere på det her, eller uddybe det her? Og så nogle gange så er der radiotavshed, der er ikke nogen, der siger noget. Men hvis jeg nu gerne vil øge sandsynligheden for, at der er nogen, der skal sige noget, så er der en meget simpel ting, man kan gøre, og det kommer fra noget forskning i psykologisk tryghed, at hvis vi nu forestiller, at vi var læger og sygeplejersker på en operationsstue, og så siger jeg i starten, inden vi går i gang med operationen, hej, jeg hedder Ebbe, og jeg er læge. Så siger Birgitte, hej, jeg hedder Birgitte, og jeg er også læge, og så siger den næste, og så videre. Så alle, de siger deres navn, inden vi går i gang. Så går vi i gang med operationen, og så kommer jeg til at lave en fejl. Hvad er så sandsynligheden for, at folk tør sige det? Hov, Ebbe, du er da ved at lave en fejl nu. Og der viser sig, at sandsynligheden er større for, at folk siger noget, hvis de allerede en gang før har sagt noget. Og det har de jo gjort, hvis man laver en navnerunde. Så noget så simpelt som at bede folk om at sige noget til at starte med, kan faktisk have indflydelse på processen senere. Så det er altså en god måde at starte på, at lade folk sige et eller andet. Fordi så er der altså større sandsynlighed for, at når jeg så gerne vil have en lytter igennem og sige noget højt, at de så faktisk i højere grad er villige til det og tør gøre det. Så... Men man kan altså lave forskellige check-in øvelser, det kunne så være en, bare sige sit navn, og jeg kommer herfra i landet. Det kan være, hvordan var det at lave hjemmearbejde, det kan være, hvad der er sket mellem deltagerne siden sidst, hvordan har I haft det med hinanden, det kan være, hvad der er gået godt siden sidst. Så der er forskellige måder at gøre det på, og jeg har arbejdet en del med positiv psykologi, og der kigger man tit på, hvad går godt? Ofte når vi starter møder, så har vi måske en dagsorden, og hvad har vi ikke nået siden sidste gang? Og så kigger man på det, men det er sådan lidt negativt ladet, at det er vi ikke nået. Så egentlig vil jeg hellere lægge vægten på, hvad har vi nået? Hvad er gået godt siden sidst? Hvad har vi lært? Så jeg må meget gerne skrive i chatten nu her, så hvad er gået godt siden sidst? Og det kan også være et helt andet emne, hvis man siger, okay, jeg nåede ikke lige for at kigge på det her, men til gengæld, så er det her gået rigtig, rigtig godt. Så prøv lige at skrive i chatten. Spændende at snakke i gruppearbejdet og god erfaringsudveksling. Godt at skulle reflektere over det, jeg gør. Yes. Så det bliver man jo, hvad kan man sige, tvunget til, når man skal hvad hedder det, for eksempel skrive nogle refleksioner ned. Og det er meget det, man gør, altså psykologer gør det rigtig meget, når man laver supervision, så prøver man at sætte ord på det, man gør. Og i den refleksionsproces, så bliver man ofte klogere. Så det kan være meget godt. Jeg har en gang for mange år siden været i gang med et PhD-projekt, og der var jeg ude at interviewe mennesker om, hvordan de arbejdede.
Og så var der simpelthen nogen, der sagde tak til mig bagefter. Og jeg tænkte, det er da mig, der takker, fordi du har givet mig en time eller to timer, så jeg kunne interviewe dig. Men de følte simpelthen, at gud, nu har de reflekteret over deres arbejde på en måde, som de ikke havde gjort før. Og det var de taknemmelige for. Så det kan være rigtig, rigtig sundt lige at få reflekteret over det. Jeg havde et meget inspirerende møde med min gruppe, og har arbejdet med forberedelsen, og det gik rigtig godt. Forberedelsen gør en kæmpe forskel. Også er det afgørende, der er variation i det, vi laver sammen på mødet. Ordsky for eksempel, yes. Og digitalt oplæg for frivillige gruppeledere. Og det gav en fællesskabsfølelse. Og breakout rooms fungerede godt. Og brugte metakommunikation. Og det her med fællesskabsfølelse er rigtig, rigtig vigtigt, fordi at der er noget psykologisk forskning, der viser, at vi har sådan, i hvert fald tre grundlæggende psykologiske behov. Og det ene det er autonomi, at det ikke findes, andre bestemmer over os. Og så er det her kompetence, at man føler, at man dur til noget. Og så den sidste, det er samhørighed, den her fællesskabsfølelse. Det er simpelthen grundlæggende psykologisk behov. Så det er super fedt, hvis man kan skabe det herinde i det online univers. Et meget inspirerende, spændende og inspirerende møde med min gruppe. Alle sammen dygtige mennesker, rigtig god snak. Yes. Super duper. Der er lavet noget forskning, der viser, at hvis man bare viser folk en lille sjov video på YouTube med en hundevalp, der leger med en bold, eller hvis man giver sin praktiserende læge en lille gave, eller hvis man smiler til nogen, eller giver nogen et kram, når man må det osv., så skaber det positive følelser. Men de positive følelser, de forsvinder også hurtigt igen. Det er easy come, easy go. Men det har faktisk en betydning, fordi når vi har positive følelser, så er vi mere tilbøjelige til at være en lille smule mere kreativ og hvad kan man sige, open-minded. Så det har altså en effekt. Så hvis man løbende kan spørge ind til, hvad der er gået godt, og hvordan folk har det, altså hvad for nogle positive følelser de har osv., eller lave noget sjovt, så virker den en lille smule opløftende. Og effekten holder ikke så længe, men så længe den er der, så har det faktisk en effekt på hvordan de klarer sig, og det næste, de tænker. Vi begyndte på en opringning til medlemmerne, for at høre, hvad de forventer af vores forening, og jeg kunne bruge noget for sidste gang, som lokkemad, til at komme i gang med. Og kan du lige gentage de tre behov? Ja, det er behovet for autonomi, og det er behovet for kompetence, og så er det behovet for samhørighed. Så det er ud fra en teori, der hedder selvbestemmelsesteori, og der er en forsker fra Aarhus Universitet, der hedder Ib Ravn, R-A-V-N, som lige her for et par uger siden har udgivet en bog om emnet på dansk. Så på engelsk hedder det Self-Determination Theory, så ofte så forkortes den teori SDT, og det er en af de bedst dokumenterede motivations- og trivselsteorier, vi har inden for psykologi. Og det er altså den, der siger, at de her tre behov, de er helt grundlæggende, hvis vi skal trives og hvis vi skal være motiveret. Ja, der er en, der spørger, DC, ja, det er nemlig rigtigt, den ene af forfatterne hedder DC, Edward DC, og så er hans PhD-studerende Richard Ryan, og teorien efterhånden 35-40 år gammel, så den er virkelig velundersøgt og velunderbygget. Yes, vi går lidt videre. Så opsamling på hjemmearbejdet. Jeg har lavet nogle spørgsmål i Mentimeter, og jeg kan lige nævne, hvad spørgsmålet er. Så hvad var udfordringen, du gerne ville gå i gang med? Måske noget, du har gjort noget ved, måske noget, du ikke gør noget ved. Hvad for nogle løsninger har du prøvet, eller hvad for nogle løsninger har du måske bare overvejet at prøve, men måske ikke afprøvet nu? Hvad lærte du, hvis du prøvede noget? Eller hvad har du lært af de her overvejelser, du måske har gjort dig? Og hvad mangler du svar på nu? Og så hvis I har nogle spørgsmål, så må I gerne skrive dem nu her, fordi så prøver vi at besvare spørgsmålene. Så jeg skifter lige over til Mentimeter her. Her der er vi tilbage i Mentimeter, som vi så før. Og så skifter jeg til næste slide her. Så det er de her sådan fire spørgsmål, I gerne vil besvare. Og vi kan lige poste linket i chatten, det gør Birgitte her. Så det er det samme link som før, hvor man kan gå ind. Og hvis man allerede er inde, så kan man forny sin browser, opdatere sin browser. Så burde den gerne hoppe videre til her, hvor man har mulighed for at besvare de her fire spørgsmål. Og så skulle det gerne komme på vores vindue her, hvad I har svaret.
Yes, og der er et spørgsmål, det skriver jeg lige ned, fordi så kan vi få det med over om lidt, hvor vi skal bruge et lykkehjul. Den skulle gerne være sat op til, at man kan svare flere gange. Så lige om lidt, så kommenterer jeg på noget af det. Yes. Sådan der. Så der er i hvert fald to spørgsmål her. Jeg har noteret mig, hvordan skaber man en tryg relation mellem deltagerne online, og hvordan får jeg alle med, så også dem, der har en smule modstand mod det her online forum, de også kan rummes. Så dem tager vi lige om et øjeblik. Så det her med at følge op på hjemmeopgaver er jo også en måde at prøve at skabe noget læring og noget kontinuitet. Ikke? Men jeg hopper lige tilbage, så tak. I får alle de her svar, dem får I også med efterfølgende. Så jeg hopper lige tilbage til vores slideshow her. Så det vi skal nu, det er, at vi tager nogle af de spørgsmål, som er blevet sendt ind på spørgeskemaer, og de her spørgsmål, jeg lige har skrevet ned. Og så prøver vi i fællesskab at besvare dem. Så vi trækker simpelthen et spørgsmål ad gangen, og så prøver vi ude i chatten at formulere, hvad kunne være svar på det her. Og der er man velkommen til at brainstorme, ikke? Altså, så der er ikke nogen facitliste på, hvad der er det rigtige svar. Når jeg på den her måde beder jer om at stille spørgsmålene, og jer om at være med til at svare på dem, så letter det mit arbejde som facilitator. Så det er ikke mig, der skal sidde som eksperten og have alle svarene, for det har jeg ikke nødvendigvis. Samtidig så skaber det også mere involvering af jer som deltagere. Og det er netop involvering, som er med til at skabe læring og skabe samhørighed osv. For hvis I skulle sidde og lytte til mig en hel time, det ville være dræbende. Så det bliver både nemmere for mig, fordi jeg ikke behøver at være ekspertrollen, og samtidig bliver det mere involverende for jer. Så det er altså en rigtig god måde at få inddraget folk på. Så jeg hopper over til det her program, jeg skal lige herhen, der hedder Wheel of Names, så nu skulle vi gerne kunne se et lykkehjul. Så tager jeg de to spørgsmål, jeg lige har skrevet ned ekstra, ja, og kopierer dem. Hopper ind i Wheel of Names, og så op i højre hjørne, der skriver jeg det, eller trykker lige på afslut fuld skærm, og så kan jeg over i højre side lige her tilføje de to ekstra spørgsmål. Så går jeg ud i fuld skærm igen, og så skulle I gerne se et lykkehjul, hvor der er flere spørgsmål nu. Så jeg trykker ind i midten, og så trykker vi trækker et spørgsmål her. Så hvordan laver man runder på Zoom? Mødelederen kan naturligvis styre runden ved at spørge deltagerne en efter en, men vi vil gerne væk fra, at mødelederen er den, der styrer, og hen til, at deltagerne selv tager til den. Hvordan gør man det? Så prøv at skrive dit svar ude i chatten. Hvad kunne være et svar på det her?
Så runder i Zoom, hvordan får man kørt det på en hensigtsmæssig måde? Og imens så trykker jeg på den knap, der hedder fjern, fordi så udgår de her spørgsmål fra lykkehjulet, så når vi trækker et nyt spørgsmål, så er de gamle spørgsmål ikke med. Så det her med, at nogen taler, de giver ordet videre til næste deltager. Yes. Giv bolden videre, eller ordet videre. Ja. Giv stafetten videre. Så det til synes er noget, flere af jer, der har sandsynligvis gode erfaringer med at bruge chatten meget. Fordi ellers det her med at tale ind over hinanden kan være problematisk forstyrrende. Sætte regler, øver og træner deltagerne i, hvordan man gør i talesætter, hvad der er okay, deltagerne gør. Okay, man kan låse rækkefølgen i Zoom, så det bare bliver den næste. Det vidste jeg faktisk ikke. Det er meget smart. Men så er folk jo selvfølgelig tvunget til at sige noget. Det var meget smart. Yes. Jeg trækker et nyt spørgsmål. Og hvis I har flere svar til det her, er I selvfølgelig velkommen til at skrive det. Jeg kan ikke se, om der er nogen, der er ved at skrive lige nu her. Men jeg trækker et nyt spørgsmål. Er der forskelle på virtuel rum og fysiske rum? Og det er der. Jeg har også prøvet at lave en slide på lidt senere, men det kunne være spændende også at få jeres bud på det, så nu skriver jeg her virtuelle rum og fysiske rum. Så er der forskel? Hvad for nogle forskelle synes I, der er? Ja, mangler kropsprog i det virtuelle rum. Yes, det kan være svært at aflæse. Især tit så ser man jo kun ansigtet. Man skal faktisk sidde forholdsvis langt væk fra kameraet, hvis man også skal kunne se resten af torso. Ja, nonverbal kommunikation er nedsat. Yes. Svært at mærke de andre. Ja, enig. Og man kan ikke se alle deltagere. Men til gengæld så lige meget, hvor langt væk man bor fra hinanden. Og det kan være tryggere at være hjemme i kendte rammer osv. Man kan lige tjekke andre websider. Ja, det er distraktionerne. Mødeleder har større magt til at mute deltagerne. Ja. Det kan være på de kommende fysiske møder, så kan man sidde og pege mute. Men det her med at fornemme, det synes jeg også, jeg har tidligere arbejdet på Institut for Idræt på Københavns Universitet, og når der så var eksamenstid, når jeg så trådte ind ad døren for at gå op ad trappen på mit kontor, så kunne man simpelthen se de der nervøse studerende, der stod ude foran eksamenslokalet, og man kunne simpelthen bare mærke det. Og jeg ved ikke, om det er duften af angstens sved, eller om det er de anspændte ansigtstræk i ansigtet på de studerende, eller hvad det er. Der er bare et eller andet stemning, som man kan mærke, når man træder ind i lokalet. Og det er langt sværere her på det virtuelle. Der mangler den der fornemmelse nogle gange. Så mindre forstyrrelse i det virtuelle rum. I hvert fald i forhold til det, hvis deltagere kommer og går i et normalt mødelokale. Det plejer at larme ret meget, hvis folk kommer for sent osv. Hvis folk er muted herinde fra starten af, så er det selvfølgelig også en fordel. Øjenkontakt mangler, yes. Det er lidt unaturligt at skulle sidde og kigge ind i en kameralinse. Det er lidt mere naturligt at kigge på nogle ansigter. Jeg trækker endnu et spørgsmål. Nå, hvordan får jeg alle med, så også dem, der har en smule modstand på online forum, også kan rummes? Hvordan får jeg alle med? Tilbyde teststationer før det egentlige møde. Ja, til de der er utrygge.
en til en møde. Jeg tager på webkursus for at lære det, og starte 15 minutter før med hyggesnak. Og når man så ligesom er faldet til, så kan man gå ud og hente en kop kaffe. Små energizers og humor, yes, det løsner også rigtig meget op. Starter med at øve de forskellige vigtige ting, der skal bruges i mødet. Og så det her med at gå i breakout rooms, hvor der er mulighed for at være mindre grupper. Det giver altså ofte større tryghed frem for at skulle sige noget i plenum for mange mennesker. Så jo større webinar jeg har lavet, jo sværere har det faktisk været at få folk til at stå frem. Hvorimod hvis det er mindre webinar med færre deltagere, så er der flere, der har lyst til at sige noget eller byde ind med noget. Men det fede ved chatten, det er, at der ofte er mange, der gerne vil skrive i chatten. Det er på en eller anden måde mindre angstprovokerende, end at skulle tænde sin kamera, tænde sin lyd og så sige noget. Så. Nu hopper jeg lige tilbage over i det her lykkehjul, og så trykker jeg op i øverste højre hjørne på afslut fuld skærm. Og så siger jeg, nu vil jeg gerne tilpasse, fordi jeg er lidt træt af den der tik-tik-lyd. Så når hjulet drejer, så i stedet for den tikkende lyd, så vil jeg gerne have arabisk fest. Efter hjulet har drejet, så i stedet for børnenes hurra, så vil jeg gerne have, hvad skal vi sige, fanfare, klokker, ringer, gamle vækkeur, fyrværkeri. Og i stedet for de her farver, så vil jeg gerne vælge et brand, og jeg vælger Burger King. Så nu har jeg skiftet farverne, og jeg skiftet lyden, og skiftet effekten. Jeg trækker lige et nyt billede, eller jeg trækker et nyt spørgsmål her. Yes. Så hvordan skaber man en tryg relation mellem deltagerne online? Så hvordan skaber vi en tryg relation? Tryg relation. Så det er de sidste spørgsmål, vi lige når nu her. I talen sæt fortrolighed, og regne med at deltage overholderne, og byde velkommen med et par ord, så de føler sig set. Og energizers, og breakout rooms. Og bruge deltagernes navne, sådan en anerkendende tilgang, og klare spilleregler. Så jo mere struktur man normalt arbejder med, jo mindre angst er der også. Så klare spilleregler. Og et program for mødet. Yes. Jeg hopper lige tilbage til vores slides. Breakout rooms med 2, maks 3. Ja, så færre deltagere. Jeg har nogle gange været ude for, at der er nogen, der har svært ved at tænde kamera eller tænde mikrofon. Så nogle gange så bliver jeg nødt til lige at putte en ekstra person ind i sådan et breakout room, for at være helt sikker på, at det fungerer. Men hvis man har testet det på forhånd, så burde det jo selvfølgelig ikke være noget problem. Og sørge for, at deltagerne kender funktionen på platformen. Ja, det skaber også tryghed. Så yes, vi går en lille smule videre. Så hvad er de bedste råd og anbefalinger? Så det I gerne må skrive i chatten nu, det er, hvad er dine bedste råd til andre, der skal arbejde med sociale relationer online? Hvad vil du sige, hvis du skulle sige det videre til andre, der spurgte dig? Og så er der en, der spørger her, det er Knud, der spørger her, hvad er det for et program, du har brugt til lykkehjulet? Det hedder Wheel of Names. Wheel of Names. Der findes flere åbenbart af de her lykkehjul på nettet. Jeg kender så primært den her. Men det er ret nemt at arbejde med, ret nemt at tilpasse. Men i løbet af 5 minutter, så har man lært ligesom at bruge det. Og jeg synes, det er en sjov måde, at altså jeg kunne selvfølgelig også bare trække lod om spørgsmålet på en anden måde, men jeg synes, det er en sjov måde at gøre det på. Det bedste råd for folk til at slukke deres self-view, så man ikke hele tiden sidder og kigger på sig selv.
Det er der faktisk også forskere, der anbefaler, at man skal lade være med hele tiden at kigge på sig selv, fordi det er simpelthen unaturligt, og det koster ekstra energi, og når man bliver for selvbevidst, så har det altså nogle uhensigtsmæssige konsekvenser. Er det gratis at bruge det her Wheel of Names? Ja, det er det. Det er gratis. Man kan vist nok købe noget abonnement, hvis man gerne vil gemme nogle resultater eller et eller andet. Men altså, jeg har bare brugt gratis versionen. Den synes jeg er tilstrækkelig. Hvis det er et større møde, skal man være godt forberedt, og også på teknikken. Måske med en hjælper, der tager sig af det tekniske, så man kan koncentrere sig om proces. Helt enig, at det er meget, meget nemmere, når vi er to på. Så når jeg er sammen med Birgitte her, så er det hende, der nogle gange poster noget i chatten, hvis jeg ikke lige når det, og hvis der er nogen, der har problemer rent teknisk, så kan hun hjælpe lidt til og holde et overblik. Det er meget nemmere at være to på, end det er at være en. Så især hvis man er ny ud i det, eller noget teknikken driller, helt klart vil jeg anbefale, at man er to. Og på den måde, så altså, kan man også involvere andre. Altså, kan du ikke lige hjælpe med det her? Kan du ikke lige huske på det her? Og rigtig mange mennesker kan jo godt lide at blive involveret og få et lille ansvar for noget. Så to på, helt klart. Og sæt gang i chatten så hurtigt som muligt. Det giver liv. Ja, så det er også en tommelfingerregel, når man arbejder med hvad kan man sige, formidling, at man skal involvere deltagerne tidligt i programmet. Så det duer ikke, at man kører et langt program, og så gerne vil involvere deltagerne. Gerne gør det ret tidligt med noget simpelt. En eller anden lille chat, eller jeg skal sætte en prik på et kort, eller sige, hvad man hedder, eller et eller andet, hvor der er en tidlig involvering. Det gør det ofte bedre. Det har været nødt til at undervise deltagerne i brug af platformen, og anvende det til et emne, som vedkommende er meget interesseret i. Yes. Jeg har også nogle anbefalinger, jeg vil vise jer. Jeg kan lige poste det i chatten her. Øjeblik. Så inde i chatten, der kan man linke til en PDF-fil. Så nu uploader jeg lige en PDF-fil her inde i chatten, som hedder, hvordan skaber og vedligeholder du relationer? Jeg kan også vise den her, sådan her, så I kan se den. Og de her sådan forslag, der står her, det er nogle forslag, som jeg har fået gennem de sidste halve år, hvor jeg sammen med en anden underviser, der hedder Bo Kryer, der har vi holdt en masse webinarer, og så har vi spurgt, og det er primært, det er ikke i forhold til frivillig arbejde, det er i forhold til folk, der har været hjemsendt fra deres arbejdsplads, og så har haft behov for at skabe og vedligeholde relationer. Så har vi så spurgt dem, hvordan gør du det, når du sidder på afstand af folk? Hvordan arbejder du med relationer? Så meget af det her, det er en arbejdsmæssig kontekst. Men vi løber lige igennem, og så ser vi, er der noget af det her, I måske kan bruge til noget? For når vi så skal ud i breakout rooms og efterfølgende, så må I meget gerne forholde jer til, er der noget af det her, som I måske kunne bruge? Så hvad er det, folk gør? Der er nogen, der laver bogklub og strik og drik. Der er nogen, der smiler meget. Så er der nogen, der laver faste aftaler. Og ja, jeg kan også se her, at der bliver postet inde i chatten, at man kan også finde det her, sådan den her PDF-fil på Padlet, der ligger den også. Der er nogen, der laver nogle faste aftaler. Det kan være fast kaffemøde, fast teamsmøde hver morgen, fast møde med video, 3 gange om ugen mødes de. Og så er der nogen, der føler, at de faktisk kender deres kollegaer bedre nu her, end de normalt gør. Kaffemøde på faste tidspunkter, ugenlig kaffemøde, kaffemøde med kollegaer, fredagsbar fast. Og i forhold til det med fredagsbar, så er der happy hour en gang om ugen. Der er fredagsøl, der er fredagsbar med video på, så er der med noget indhold. Det kan være banko, der kan være quiz, der kan være dameskål, herreskål eller fællesskål. Der er nogen, der har været på cocktailkursus. Der er nogen, der har haft ølsmagning, hvor de alle sammen har hentet den samme øl, og så har der været underviser på. Virtuel påskefrokost, virtuel julefrokost, så er det her generelt med frokost hver dag, at man spiser sammen hver for sig, eller man har frokostaftaler med nogen, med nogle kollegaer, det kan også være nogle andre teams, nu når det er en arbejdsrelation, der kan også være dagsorden på det her frokostmøde, der er også nogen, der holder, hvad kan man sige, frokost med oplægsholder på, så man kunne godt lave en eller anden form for aftensmad, hvor vi spiser og har en oplægsholder på, det kunne man godt gøre. Så er der altså nogen, der prøver at sørge for hyggesnak, så der er mulighed for også at hyggesnakke, ligesom det her med, at mødet måske stopper 5 minutter før, så man lige har mulighed for at snakke sammen, eller runde af med hyggesnak, og der er nogen, der bare mødes for at hyggesnakke der om eftermiddagen, og hver fredag har vores gruppe 15 minutters hyggemøde, der slutter med, at chefen har fundet ugens sang.
Så er det det her med, at hvis der er nye frivillige, i det her tilfælde nye ansatte, at man lige sørger for, at de også er med, de får en virtuel introduktion, og at man så ofte kontakter dem, så dagligt tager en lille man kan sige, snak, en lille kaffepause med vedkommende. Så er der mange, der bruger kaffemøder, online kaffemøder, morgenkaffe, gamle kollegaer, det kan være andre, man tidligere arbejder frivilligt med, kaffe med forskellige grupper, og i det her tilfælde, hvor det er en arbejdsplads, så chefens chef inviterer sig til et kaffemøde ved kaffemaskinen. Ikke? Så der er nogen, der vælger at møde ind fysisk, det er jo så lidt afhængigt af reglerne, men der er altså nogle steder, hvor de godt må møde ind på arbejdsplads, og så gør de det på skift, så de alle sammen får en lille smule relation. Men det er selvfølgelig afhængigt af, hvad restriktionerne er. Så er der nogen, der holder møder, morgenmøder, check-in møder, taler med teamet hver morgen, virtuel morgenmadsmøde om fredagen, og hvad hedder det, møder hver 14. uge med feedback og erfaringsudveksling og så videre. Så er der nogen, der holder pauser sammen, digitale kaffepauser, morgenkaffepause. Så er der nogen, der arbejder meget med small talk, sørger for at small talke. De ringer til nogen bare for at chatte lidt, bare lige 5 minutter. Det kan være Skype, Teams, Zoom, men hvor der er plads til andet end det faglige. Nu taler vi faglige her, men der kunne også være plads til noget andet. 5 minutter small talk før et møde, og videoen skal jo helst være tændt. Small talk før et møde. Prøv at sikre, at der er plads til det i starten af mødet. Det kan være, altså efter man egentlig er gået i gang med mødet, og bruge 5 minutter på at snakke andre ting end det faglige. Og udvide mødet, så det måske bare lidt længere tid, men så der er mere plads til det. Bare det der plads til at skabe, dele en god historie, eller bare et opkald. Og hvis man så kan se, at der hænger noget på væggen, her kan I se mit kontor, og så kan man spørge ind til, hvad Ebbe, er det ikke lidt koldt at sidde i et lokale på den her årstid, hvor der er et åbent vindue, så man spørger altså ind til de ting, man ser, og så kan det være, at jeg svarer jo. Jeg sætter mig lige hen i et andet mødelokale øjeblik, så nu sætter mig hen i et andet mødelokale i stedet for. Så man spørger altså ind til, hvis man ser noget i baggrunden hos folk. Så er der det her med at socialisere. Nu hoppede min PDF-fil lige. Der socialisere. Bedre tid til at snakke om andre ting end arbejde, bruge lidt tid på at snakke lidt privat, have en halv time, hvor man bare kan droppe ind, at vi har måske en drop-in-café, når vi gør det her hver fredag fra 4 til 5, der kan man bare droppe ind og være social. Man kan lave rundtur, sådan tour de chambre, tur hjemme hos dig, tur hjemme hos mig osv. Og så, altså, så tale om weekender og børn og så videre, og tosserier. Spiller leg, online banko. Banko får pladen fyldt af andre frivillige, der har en anden personprofil end dig. Tegn og gæt, sangquiz, fredags jeopardy, ugenlig quiz, spil kahoot med kend din anden frivillige. Få nogle gode grin, konkurrencer, Wheel of Names, Among Us og så videre. Digital puslespil. Telefonsamtaler, det her med at ringe. Jeg springer lidt hurtigt hen over noget af det, fordi jeg er hensyn til tiden her. Men altså lige at ringe frem for at skrive til folk. Tjek ind, altså spørg ind til det her personlige. Der er også nogen, der laver træning. Og så det her med generelt at bruge det her med video. Det her med at kunne se hinanden er nogle gange lidt mere personligt, end som bare skriver en tekstbesked til hinanden osv. Men af hensyn til tiden, så er jeg altså lige hoppet lidt hurtigt hen over den. For det vi så gerne vil nu her, det er at... det vi gerne vil nu, det er at dele jer ud i grupper, hvor I så har mulighed for at diskutere, er der nogen af de her anbefalinger, det kan godt være, at de kommer fra en arbejdssammenhæng, men er der nogen af de her anbefalinger, som I kan bruge, også de bedste råd, I skrev før i chatten, er der noget af det, I kan bruge. Så begynder vi nu her, dele jer ud i små breakout rooms, og så er det altså det, I gerne må diskutere. Nu tror jeg, at vi alle sammen skulle være her. Hvis vi havde bedre tid, så ville vi også bruge noget tid på at lave en lille opfølgning på gruppearbejdet. Men der er nogen, der ikke bryder sig om, hvad hedder det, opfølgning. Altså tit så laver man gruppearbejde, og så bruger man lige så lang tid på at lave opfølgning, og det er der mange, der ikke synes, at de får super meget ud af. Så nu her vil jeg lige prioritere nogle andre ting, men ellers havde vi tid, så vil jeg lave en lille smule opfølgning på det. Så tredje spørgsmål på vores program, det er det her med afslutning, altså før, under og efter. Så efter i dag, så er der mulighed for sparring.
Så hvis der er en bestemt problemstilling, du sidder med, som du ikke helt har fundet ud af, hvordan du skal løse, eller hvis der er et spørgsmål, du stadig har, der er ubesvaret, så må du meget gerne hive fat i mig, sende en mail til mig, og så kan man få sparring på det. Hvis man ikke sidder med noget, der hvor man tænker, jeg ved ikke lige, så det, jeg giver sparring på, det er de ting, som I sendte ind fra starten af. Så jeg har lige et eksempel her på sparring. Jeg skal lige hoppe over og skifte skærmen her. Så inde på Padletten her, der har Knud stillet et spørgsmål herover i højre side. Hvordan ser det egentlig ud, når du sidder og laver de her webinarer, sådan rent teknisk, og så har jeg uploadet nogle billeder af, hvordan det ser ud, og så har jeg skrevet et svar. Så hvis man skriver et spørgsmål, enten til mig på mail eller herinde, så prøver jeg altså at besvare det. Og hvis man ikke umiddelbart hiver fat i mig her i weekenden, jamen så til de spørgsmål eller udfordringer, I sætter ind fra starten af, så er det det, jeg så giver svaring på. Og ligger svaren ind her på Padlet, så alle har gavn af at høre svaren. Så det er det, sparringen kommer til at gå ud på. Yes. Og det var så det her eksempel på sparring. Så vil vi runde af nu her, og der var en, der på et tidspunkt har kommenteret, hvad med det her debriefing, altså når folk ligesom logger af efter et webinar, så ved man jo ikke, hvordan de har det, eller hvad der sker derefter. Det man eventuelt kan gøre, det er at lave debriefing som en del af aktiviteten, altså inden man slutter et webinar af, så ligesom hører man, hvordan var det, Så derfor har jeg lavet en ordsky her. Så hvordan har du det følelsesmæssigt med forløbet? Og det er bare som eksempel. Så hvis du lige klikker på linket til Mentimeter, vi kan eventuelt lige poste det igen i chatten, hvis Birgitte har mulighed for det. Så det er altså det samme link som før, så hopper jeg lige over på Mentimeter hjemmesiden. Så hvordan har du følelsen med forløbet? Der kan du skrive tre ord, gerne enkelte ord. Hvis du skriver en sætning, så fungerer det ikke helt lige så hensigtsmæssigt. Så det er altså en form for debriefing, som man kan lave undervejs. Og der er et ord, der er postet indtil videre. Det er inspireret, begejstret, nysgerrig, overvældet, motiveret, opløftet, brugbar, gode idéer, bedre klædt på, positiv. Og det ord, som så er skrevet flest gange, så er ordet inspireret, og derfor er det så altså blevet større herinde. Og der er 9, der har besvaret indtil videre. Afslappet, stresset, lettet, det kan godt lade sig gøre. Gode idéer, udvidet horisont. Og der var et andet spørgsmål også, som jeg lige nu går videre ned i bunden. Der kan I se nede venstre side, der kan I se, at der er sådan et panel, og når jeg så trykker på det, så går vi hen til næste spørgsmål. Så hvad sker der, når du logger af efter det her webinar? Hvad er det så, der sker? Så prøv lige at besvare det. Går du videre? Får du kigget på det igen? Hvad sker der? Travlt med noget andet? Nu har jeg sat den her op som en word cloud. Måske ville det måske have været bedre at sætte op som det, man kalder speech bubbles, altså hvor man kan skrive sådan mere sætningsagtigt. Øver mig, skal ringe, efterrationalisering, videndeling med kollegaer, føler mig bekræftet, bygger videre, husarbejde. Teknisk opsøgende, skal ringe. Nu kan jeg næsten ikke give kaffe, mindmap, erfaringer med mig, kig mere på den her Padlet,
ro. Yes. Så vi hopper lige tilbage her til det her slides. Og der er så masser af muligheder inde i Mentimeter. Der er både det her med prikker, der er det her med afstemninger, der er det her med word clouds osv. Så jeg synes, det er et rigtig godt program. Hvis man skal lave mere end to ting fra Mentimeter per arrangement, så skal man typisk købe et abonnement på det. Men skal man bare lave to ting derfra, så kan man altså få det gratis. Det jeg så gerne beder om nu her, det er, at vi laver en evaluering i stedet for en evaluering. Når man laver en evaluering, så ser man både, hvad der har været godt og hvad der har været skidt, men I får en skriftlig evaluering efterfølgende. Når vi laver en evaluering, så kigger vi på, hvad har været godt, hvad kan du tage med dig og bruge fra forløbet. Og det er fordi, nogle gange, hvis man laver en evaluering i slutningen af et kursus eller webinar, og der er så nogen, der siger noget negativt, så er der nogle andre, der også kommer i tanke om noget, der ikke var så godt, og så er det ligesom, at der spreder sig sådan en stemning af, at frokosten var kold, og det var ikke så godt, og så videre. Så derfor så vil jeg helst slutte af med noget, der er opløftende. Og en evaluering, der kigger man altså på det, der er opløftende, det, der har været brugbart, og så kan man tage det andet, når vi laver den skriftlige evaluering. Så det, I gerne må nu, det er at finde et stykke papir, og så skrive på papiret, hvad tager du med dig fra forløbet? Og så lige om lidt, så laver vi gallery view, hvor man så kan holde sit papir op og vise det til de andre. Så prøv at finde et stykke papir. Skriv gerne, hvis du har en tyk tus, så det er lidt nemmere at læse. Og så stopper jeg min slide-deling her, så vi kan se i gallery view, hvad I holder op foran kameraet. Så lige om lidt, når de fleste kigger op igen, så hvad hedder det, så beder jeg om at holde papiret oppe. Helle, kan du sænke dit papir en lille smule? Ja, sådan der. Ja. Og Camilla, kan du løfte dit papir en lille smule? Ja, yes. Så kom teksten her med. Og Margrethe, ja, jeg kan også se din, ja. Perfekt. Jeg tager lige et skærmdump. 3, 2, 1. Så har jeg taget et skærmdump af det her. Perfekt. Vi hopper lige tilbage til slides. Sådan her. Ja, så det var også en måde at gøre det på. Og så må I meget gerne lige i chatten skrive, hvad glæder du dig til i forhold til dit frivillige arbejde, og det igen simpelthen for at slutte af på en opløftende måde, fordi det man går ud af døren med, har betydning for hvordan man tænker tilbage på det der er sket, og derfor vil jeg gerne sende jer ud af døren med noget der føles opløftende. Så hvad glæder du dig til i forhold til dit frivillige arbejde? Der er noget med for lidt kaffe, og det er der vel gode råd for. Mødes igen i det fysiske rum. Ja. Menneskers engagement, ansigt til ansigt. Arbejde med breakout rooms, hvad de kan. Mere styr på møder i forhold til rammerne. At nå ud til flere og møde flere mennesker. Oplæg for deltagerne og sjove værktøjer. Og bruge det her i fremtiden med det online. Og hvad kan man sige, introducere til det her online universets lyksaligheder. Og prøve de forskellige idéer. Breakout rooms, bruge det for erfaringer. Og udvide mulighederne og tilbud. Og flere unge mennesker i sorg, der kan få hjælp. Yes. Så. Bare ligesom det sidste, så vil jeg sige, at vi lader vores chat og det her sådan webinar stå åbent her de næste 10 minutters tid.
Så hvis der er nogen, der har lyst til at blive hængende og smalltalk, så er I i hvert fald meget velkomne til det. Så det var altså programmet for i dag med før, under og efter, altså før med hjemmearbejdet, under med de her anbefalinger og hvad hedder det, jeres bedste råd, og efter, altså den her sparring, som kommer efterfølgende. Så jeg vil bare sige rigtig mange tak for den her gang med det her forløb, og I er som sagt meget velkomne til lige at hive fat i mig, hvis der er noget specifikt, I gerne vil have sparring på. Så skal I bare sige til her inden weekenden, så er det det, jeg fokuserer på. Så mange tak for den her gang.